Så ser vi altså Fluxile mod HS Køge her på Nuke. Det er altså runde 3 eller runde 2, undskyld. Der bliver spillet her i TC ligaen. Sidst så vi Fluxile vinde 16-4 over Klub Strand Esport på Inferno. Og HS Køge tabte altså 16-4 til Evolve på Nuke. Så må vi se, hvem der kan tage kampen her i dag. Altså, HS Køge havde jo ikke det bedste game mod Evolve her på Nuke sidst. Men man kan vel regne med, at de måske har fået et lidt mental reset her. Og forhåbentlig kan de spille lidt bedre i dag. Ja, må ikke også de har set demoen igennem og kigget op, tjekket op på nogle af deres fejl? Og måske har fået rettet lidt på dem? Ja, det tænker man da i hvert fald. Det ser altså i hvert fald ud til, at de snupper knife rundt den her. Det gør de også. Så må vi se, om de starter T eller CT. Jeg regner med, at de starter CT. Det er det stærkeste skud her på. Det er den nemlig. Og det gør de med sanden også. Vi ser altså Fluxile her. Der bliver nødt til at starte på T-siden. Det er selvfølgelig lidt hårdt, men altså hvis man har en god T-side, så resulterer det for det meste at sige, at man har en god CT bagefter. Vi ser altså en ægte cowboy her i form af kill med sin dual brothers og et kit. Nancha med en smuk og flash. Jeg synes, at han flasher ind på A-side her, og så tonser de bare ind. Jeg lægger ikke rigtig mærke til Kjell, der står oppe på hot her. Ej, Krille får taget ham ned til sidst. Men nu har de altså et problem i, at der står to heaven. Krille tager altså den ene ned her. Lorse får også lige en kue i hovedet af Nanshan. Men Køge tager altså Nanshan ned. Så der er altså en klart situation her for Krille. Fav skal se, om han kan vinde den her runde for HS Køge. Så de kan komme ind i en god start, og ikke ende ud ligesom sidst. Altså Krille har jo lige nu fordelen i, at han kan spille rundt om de her pillars her. Men vi må nu også se, om det kommer til at gå. Farve er altså også lav. Men han får headshotet på Krille. Sagt headshot. Han ser ud til at lige skulle hente et kit op fra hot af. Ja. Yes. Stærk runde. God runde. God start. Det er altså en lidt rodet runde, men den ender altså med HS Køge, der tager den her. Yes. Krille får ellers tre meget små kills, men desværre så Kjell, der støder op på det der hot, der han får altså to kills, inden det er, han ryger. Så det er en rimelig game changer. Ja, og så også, jeg havde heller ikke lige forventet, da vi sad to heaven så tidligt. Det så egentlig ud, som om Krille han så ham, da han kom ind på sitet til at starte med, men han valgte altså og reposition sit cursor ud på ham, der sad mini, og til ham ud i stedet her. Ja. Det gør han jo så også med rimelig god succes, kan man jo sige. Vi kan jo så se her i anden runde her, at Fluxile og Rivas har valgt at force op her. Nogle hold vi jo har vælge bare save. Men vi kan jo se, siden Krille han fik de der tre kills, og siden Fluxile fik et bomb plant. Så er der faktisk en rimelig god idé at købe her. Yeah. Fordi at Krille han har altså råd til en AK, og det er sådan som han spillede i første runde, hvis han kan få nogle flere kills her. Han fik jo allerede et lige før i RAM. Ja, vi ser jo faktisk næsten et bedre buy her fra Fluxiles side end HS Køges på grund af det her plan og de her kills. Okay. Og Kjell han tænker faktisk ikke lige over, at de godt kunne komme heaven der. Jeg tror ikke, måske lidt diskussion der fra HS Køges side. Fordi altså, Krille havde jo lige fået et kill på ramp ind mod heaven. Ja, måske går kommunikationen lidt for langsomt her på HS Køges side. Så er vi så låser, og så ser om han kan. Han prøver lige at tabe lidt væk deroppe. Får ikke så meget. Han vil bare gerne save den her Famas og sit armor. Han har jo Famas armor og flash lige nu. Men Nathan han kommer for det. Smukt headshot. Låser forventede det i hvert fald ikke. Det er så HS Køge her, der er ude på en lidt stram økonomi. Vi må se om de får sørge på den her, de vil vælge at køre en potentiel double eco her. Og få deres økonomi stabiliseret her.
Især at Fav han bare lige har købt en Deagle og Armor. Han kunne nok godt tage noget uden Armor der, men det er også fint, at han har købt Armor. Alle får altså to her og skader Fav rigtig lavt ned. Så var det alligevel godt, at han købte det Armor der, og ellers havde han også været der. Det er altså AK'en, de giver. Væk her. Så vil man i hvert fald forvente, at HS Køge her, vi vælger at save AK'en. Og noget af det her armor, som Fav han købte tidligere. Vi ser også lige en smoke fejl lidt her. Altså hvis de kan få savet den her AK, og armoret for Fav her, så kan Lorsa i hvert fald droppe med SMG eller et andet. Og Fav kan faktisk få et rimelig solidt bar ind at køre, ikke? Og så Fav han burde i hvert fald have råd til, han burde have råd til en M4, måske uden super meget utility, nok et flash eller to. Altså, men hvis han saver det her armor, så har han i hvert fald råd til en del utility og en M4. Ja. Det ser lidt strammere ud for Kjell og Luxin, men de skal jo nok, de kan jo nok få et lille drop af låser her. Nu må vi så se, hvad de vælger at gøre her. Vi ser, at de rent kun vælger at købe pistoler. De laver et lidt, de satser lidt på ham her Fav her, han kan få et godt. Hvad var det? Der kommer altså et knife ind eller andet på top. Ja, det er lidt mærkeligt. Der var en, der ikke lige kunne lide Tom i den runde. Yes, men han spammer rundt, men han har altså bomben med, og han løber jo bare ud. Altså, jeg tror, der var der godt nok noget miskommunikation der. Det må der have været. Altså, det er altså bomben lige i CT'ernes hænder her. Det gør altså runden meget nemmere for dem. Man kunne godt tro, at det i hvert fald havde været et ventrush, de havde prøvet på, men altså... Ja, Esman, han kiggede jo ikke engang mod venten. Så... Måske lidt forvirret i sin egen smule. Ja. Så er så Kjell her blive holdet ud af den lille corner her ved siden af vent. Falder ned i vent i stedet for. Sådan altså med kæmpe flag for 2. Og så er der altså et åbent A-site. Vi ser altså en mål ned i vents. Ned til Kjell. Sindssygt god mål. Holder Kjell væk. De har måske hørt, at Kjell han var nede i vent, så det er derfor de vælger at måle den. Bare for at være sikker på, at han ikke bare lige kommer vent. Hoppe op den her. Ja, det får altså et kill på Luxin Red. Han så tapper lidt på kill. Han flikker væk, men flikker tilbage igen, da han indser, at han ikke lige havde dræbt ham. Lorsa får et smukt 1D equal study pot. Men det bliver nok også det eneste, han får. Oj, han bliver tagget af Nate ned til 1 HP, og Kralde selv til at clean ham. Det gør han også. 3 kills til Kralde, 2 kills til Nanshan. Smuk runde. Fantastisk flank af Nanshan. Ja, det var altså altafgørende den her runde, at de lige får Nanshan op i heaven, som altså flanker 2 af de her set herned. Og så er det altså bare et åbent A-site, som de kan plante på, og så er det altså bare et afterplant scenario, som er nemt at holde jo. Især med så meget utility tilbage. Vi ser her, at de Fluxile, de kaster en smoke wall, potentielt til krydset ned til Secret. Så Esman blev fanget. Kjell fanger altså Esman her, ja. Det kunne godt være, at der måske var et gap i smukken, eller... Ved jeg ikke lige. Ja. Kralle får altså hurtigt returneret den på låse her. Det er en 4-4. Ja. Det ser ud til, at der er i hvert fald et gap nu, men... Men hvad de så vælger at gøre? De står altså 3 spillere herude mod outside area. Og Tom, han kaster bare utility. Han vil ikke have dem ind på A-site. Nej. Der er altså et minut tilbage. Flux har stadig en masse utility at arbejde med. Her på HS Køges side. Der er altså ikke så meget. Og han vælger altså den forkerte vinkel der. Han tror, han er garage. Men han sidder altså nede i der bagved. Hvis han altså havde peaked ordentligt, så kunne det være, at han kunne have fået, om han var fuld plads. Ja. Kralle her. Kommer ind på A-sitet og får lukket en uventende top. Han var altså ikke klar på det. Og nu har Fluxile altså igen A-sitet. Hele A-sitet. Det gælder bare om at være hurtig her. Og det er en smuk mål, der bliver lige kastet der. Mens de er lige på farten. Kralle får et kill mere. Og Luxin Red, han er altså stadig fanget nede i den der vent der.
Mens Kjell står i heaven. Han prøver måske bare lige på at se, om man ikke kan være heldig, at der er en, der lige prøver på at beak ham ud der fra mini. Det er, altså, det er Luxen, altså ikke. Luxen event og Kjell i heaven, det er så altså svært at retake her mod 3 T'er. De vælger også lade være. Vi ser jo Kjell her, han vil bare væk. Og Luxen, han ser også ud til at trække sig lidt mere tilbage. Han er hen mod Secret nu. Det kan man jo godt forstå. Nathan? Nathan? Du skal væk fra bombsite, du skal væk fra bombsite. Nathan vælger at blive på bombsite, mens bomben går af, og mister deres dyreste våben. Det var altså orben, det her. Det giver jo ingen mening. Og hvad? Men der var nogle... Tror I, han havde internetproblemer eller noget, eller var han bare... Jeg ved det ikke. Og altså, det var altså en ny orben. Ja. Nathan? You good, bud? Jeg ved ikke lige... Ja, den er lidt svær. Den er også lidt stram. Det er så uheldigt. Det er lige 5.000 ud af vinduet plus armor, altså. Det er det samme som at lige miste et par AirPods. Den er altså ikke... den er ikke for sjov, den der. Men altså, Nathan, han mistede rebus ikke et par AirPods. Han valgte at skylde mod i toilettet, åbenbart. Det er jo dårlig timing. Han får ham alligevel. Låser jeg ikke mærke til ham. Stærkt. Stærkt slottypot der. Og nu har de altså masser af outside-kontrol her. Og vi kan se, at S-man og Nanchain er allerede crosset ned i Secret. Og nu kommer Krille så med her. Og det er ikke S-man, det er okay. Nanchain får refragget. S-man dør. Okay, for at refragge, men det er altså til Kjell, der står oppe på ramp lige nu. Og nu er det så en 2 mod 1. Slottypot og Nanchan mod Kjell. Du skal lige altså være sikker på, at de får piger om samtidig her, så de ikke giver nogen chance. Så altså en molly kommer ud på venstre side, ja, og så ikke på højre side. Det er god motil. Det er god utility usage her, og de får ham der med utility'en. Det var altså han prøvede, det ser ud til, at Kjell han prøvede på at pikke ud af de der molotovs der, men Naden den landte altså lige, hvor den skulle. Det er som om alle orbersne, de bare sover først, så dør Nanchan på bombsitet med en orb. Nu står han altså bare en molly. Mister orben også, altså. Det er ikke lige, hvad der foregår. Det er ikke lige en god dag. Det er ikke lige en god dag for orbers i dag. Så er vi igen, det ser ud til... Kan vi have noget outside presence her? Slutbot og S-man. Men Kjell han står bare og holder der i garage. Vi ser altså også, de er altså kørt 3 mand mod A her. Fag der altså falder ned. Tager 19. Ja. De kan jo kun håbe på, at det ikke gør super meget. Så losser han næsten for et kill på Nanchan, og han får det altså også lige ved repeaket der. Det er clean. Og der er Luxin, han får så et rigtig clean kill lige på Krille. Og Krille er altså topfragger i det her game lige nu. Ja, det er altså deres deres gun her. Der ja, deres ultimative altså... våben, der er ryget ud af hænderne på dem. Krille har jo haft et fænomenalt game indtil videre. Det må man sige. Nu ser vi altså Slottypot, Dursi og S-man. Der altså skal jeg prøve at rive den her ud af hænderne på 5. Det er måske ikke lige, altså... Det er jo ikke lige den ideelle lineup lige... Det, i hvert fald ikke lige det her game. Så Lorsa og S-man ryger altså ud rimelig hurtigt her. Så er det altså Dursi. Okay, en 1v5. Nu skal han altså samle 5 kills ind, hvis han skal have en chance at vinde den rundt. Han prøver lidt på fisk efter noget, men han får det altså ikke. Fag han kommer bagfra. Han får også engang en. Det er... Det er en lidt det er ikke en så god rund for Fluxile, men det er en rigtig god rund for HS Køge det her. De mistede ikke en eneste spiller. Nej, nu har de også chance for at bygge noget økonomi her. Det kan også se, det godt. Det ser ud til, at Tom han brugte en mål på sit eget team. Og han skadede Fag og Kjell 3 hver. Lidt en sjov måde at bruge sin utility på, men altså de har masser af penge. Hvorfor ikke?
Ja, det må være den nye shirt, altså. Nanshan og Esben bliver tagget lidt low. Var det Lawser der lige kastede en nade og spammede lidt igennem? Og Lawser får altså også kill på Slottypot her. Det er altså rigtig stærk spil der ham. Så vi så Krille, Esman og Nanshan ned imod Secret her. Og Lawser, han har altså fået en masse information. Han har kortet til sit team. Prøv at høre, der er ikke nogen lobby. Og der er ikke nogen mod rampen. Det er altså et outside play, det vil sige de er alle sammen Secret. Eller mod Heaven. Altså det er et stærkt call det her. Ja, nu ser vi altså, det er to altså spillere på B-sidet her. Det er altså svært. Ja, vi ser altså, der er tre mand inde i Secret lige nu. Krille, S-man, de kører op mod Control og Krille. Control, S-man, han bliver altså picket ved double doors. Nanshan, han får altså fag igennem railing. Men Luxin Red, han får altså lige to nemme kills der på Krille og Nanshan. Det er altså det er et flot spam her igennem på Nanshan, men det er altså ikke nok. Der sidder altså en anden spiller heroppe, som de ikke lige var klar på. Og nu er det igen altså. Furky, han er en 1v4, men han vil nok gerne save den her AK. De har ikke særlig god økonomi lige nu. Og han har altså fuld armor og fuld AK. Så jeg har altså bare læst den igennem lobby her. Satser på, at jeg kan få en dårlig timing. Ja, det er jo så fint. Jeg er ikke så meget mere. Tom, der er jo et prefire i alle mulige vinkler. Satser på, at jeg lige kan få et wallbang et eller andet sted, måske. Det er altså ikke tilfældet her. Satser på, at forsparet kommer ind på Fluxile her. De vil ikke lægge sig ned. De vil ikke ud på den eco. Men hvis jeg taber den her, så bliver de altså nødt til det. En hurtig A-play her. Flash for Nanshan. Ja, og vi ser Esman, han får altså et hurtigt kill, men Tom, han er klar til at svare tilbage med sin orb. Han modder ned mod Furky, og Furky, han står lige spottet, og det ser ud til, at der rent faktisk er to molds nede på A-side. Slottypot med et smukt skud på Tom til gengæld. Får muligheden for at plante bomben nu, hvor Heaven er clear. Men de ved måske ikke altid, at Laxin her er deroppe. De molder til gengæld stadig, og de får også lidt nade damage på Kill og Luxen. Nanshan samler nu Furkays AK op, mens Krille stadig kun har sin deagle. Han kunne måske have samlet Galilen op, så kom Fresman. One deagle for Krille. Krille har ikke brug for nogen Galil, han bruger bare sin deagle. Det må også gå. Krille løber altså lige lidt ind foran Nanshan spray der. Ender med en kugle i hovedet. Ja, så er man vel også lidt selv ud om det, ikke? Det lige vist var det ikke for tanket, så... Ja. Yes. Det bliver altså kill, der saver den her orb. Ja. Yeah. Og det ser altså ud til, at det virkede altså for dem, det her forspej på Fluxile. Rigtig god råd for dem, men altså... Det har ikke helt ødelagt økonomien endnu, så vi ser altså... Luxen, han havde jo sparet 9.000 op, så han havde et nemt drop. Han kunne bare lige droppe til Fav der, som han havde brug for. Og selv hvis Kjell havde været død der, så havde han altså også råd til at købe en M4. Så har vi en klassisk smoke lane op. Okay, han prøver på at måle ind mod Garage. Men der er altså en kæmpe gap i de der smokes der. Ja, den er altså Tom ikke for god. Tom får et kill med sin mål, og kill tager S-man ned på retræten. Det er godt, at de ikke tog bomben med derude. Krille prøver på at få noget ram control her, det får han også relativt nemt. Det er rigtig svært, de så tre mand på A, og ham der ram, han... Det ved jeg så ikke ud af. Slottypot tager altså en lidt nade damage her. Og Lawser og Tom, der lige fyrer den et planet i hovedbom. Det gode mål, der er også for Slottypot, der forser Lawser ud i position. Men Tom, han får altså et kill på Krille. Krille, han var ikke helt klar på den. Lawser er så faldt tilbage til Heaven her. Meget god position. Furky, han får altså et piggy hot. Ja. Slottypot, han går altså ind, og så dør han desværre til en single door. Det er altså igen døse her i en V-situation, vil jeg sige. Det er altså ikke, det er ikke helt godt. Vi kan også se Furky, han er nok lidt mere den supportive spiller, der hellere vil flashe sin team ind, end
end hver sådan starplayer en tracker her. Vi kan se her. Den her ADR altså. Her, altså Krille med 145 ADR, det er altså rigtig stærkt. S-man og Døse, der halter lidt med de 28-16. Ja. Vi ser altså til gengæld også her, at faktisk, så Fluxile ser ud til at have rigtig gode flashes her på det her map. Altså Nanshan, han har 7. Det kunne også godt skyldes lidt det der med, at han rent faktisk flashede ind på pistolrunden og på den runde, hvor de rushede. Altså, det er ham altså ikke. Her med et hurtigt, et rigtig, rigtig hurtigt cleanup her på rampen. Der er altså ikke... Han får 4 kills den runde, det er rigtig stærkt. Der er altså ikke meget at komme efter. Nu må vi lige se, hvad Fluxile svarer tilbage med. De svarer tilbage med en Ego. Jeg har forstået nok, de har ikke særlig mange penge. Så. 4 Glocks og en Deagle. Der er nogen, så der skal gøre det her. Igen. Det er en Vent Rush. Og de får 2-3 kills. Ja, Lawson med 2 og Favre med en. Og en nade til finish, Nanshan af. Det er godt nok en stærk nade. Slår de på et ryger også, men i det mindste får de bombplantet. Det var vel det, de gik efter. For at lige få de 4.000 ekstra. Samlet set. Deres 4.000 ekstra til økonomien, det er altså ikke dårligt. Ej, altså hele Fluxiles hold ser ud til her omkring 6.000, og det er altså masser af penge. Vi kan se, at de alle sammen ud over lige Slottypot, der selvfølgelig har købt en orb. Alle sammen ellers har omkring 1.500 tilbage, så rigtig stærkt. Det er stærkt for deres økonomi nu, så vi, altså det er begge hold, der altså har et helt fuldt buy, fuldt utilitet af det hele. Yes. Og nu ser vi igen Slottypot, han vil altså virkelig gerne have det pick ude på outside her. Og det ser ud til en Nanshan, han går altså lige i fælden. Det er altså... Og bliver skudt ned og kill. Det er rigtig godt skud. Det er altså ikke det bedste shoulder peak, han har lavet her. Bosset måske lige lidt for meget af sig selv. Ja. Han var ikke helt god. Slag på i hvert fald, så det er rulle tilbage her til single. Han prøver meget på at få de her picks her, sådan så han rigtig faktisk sådan kan komme ind på de her sites, så man kan bare kan eksplodere ind på de her site. Ja, men hos Køge, de giver det altså ikke til ham. Men altså, det er ikke lige gået super godt det her game indtil videre, fordi Kjell han holder altså en super defensiv vinkel de fleste gange. Så... Det har altså været HS Køge med opening killet her, de sidste par runder. Og det er altså også, det er altså også blevet lavet om til round wins. Ja. Altså vi kunne bare se, at HS Køge, de startede bare ikke super godt ud, men altså de er kommet tilbage fra det. Kalle han tager ikke noget, og Luxin han tager altså lidt kill. Men Fav han får altså 2 der, slutty for det Krille, og Lorsa han flanker bagfra. Sammen med Tom. Toms nobody in echo. Skyder en AK hen til Fav der. Den vil de gerne gemme. Så er det Krille i en 1v4. Den er også meget meget besværlig. Får 1 kill. Det er lidt svært for flere. Han får ikke flere. Tom han shotter ham ned. Vi starter egentlig ud med her, at det lignede at HS Køge vil få en få en samme omgang som sidst de spillede mod Wolf, hvor de altså tabte 16-4. Men det er altså ikke tilfældet, de altså kommer rigtig stærkt tilbage her. De har haft nogle rigtig gode CC-runder indtil videre. Så der er ikke så meget glæde over lige nu. Altså, de havde lidt blunders i starten der, med de tabte anden runde. Men man kan ikke klage over det. Slottypot, men Scout ser altså kill der på skulderen. Og Kjell er så uheldig at blive fjernet fra serveren. Altså, han så ham jo egentlig i lang tid, men han er altså trigger-disciplin nok til at vente på det der headshot der. Han ville bare have det kill. Han ville ikke, han var ikke tilfreds med tagget. Det var også et sindssygt godt kill, altså. Der er jo heller ikke nogen grund til at han ikke venter. Der er jo lige så stor chance for, at han græber ham, hvis det er, at han peaker lidt. Nanshan får killet på Fav. Nu skal de have sådan her. Det er jo simpelthen et hurtigt kill på Tom. Fuck, jeg får et rigtig godt kill der. Og nu er det altså 2 CT'er i form af Luxin og Lorsa ude for sitet. Lorsa får altså 1 kill, 2 kills her, men Krillis lukker ham ned.
Luxil han må se. Furky han ser altså ikke lige herop. Ups, blev shotet ned af Luxil. Nu er det altså Slottypot og Krille. Men Slottypot har altså samlet den her orb op. Og hvis han rammer de samme skud som han gjorde med den scout, så burde det være rimelig nemt. Og det gør han også. Det ser altså ikke ud til at at Slottypot han blinker en eneste gang her. Altså han er fuldt fokuseret på det her spil. Sagde vi også, Nanchan og Slottypot, de prøver at stille og roligt ind her, Krille. Men Krille, han er også selvfølgelig, han er klar topføreren lige nu. 16 kills til hans navn. Han har lige så mange kills, som Slottypot og Nanchan til sammen lige nu. Sindssygt godt spillet med Krille. Vi ser så her, det er den sidste runde, men det er lidt mærkeligt, fordi for det første, så Slottypot, han vælger lige af Naif Esman lidt der. Men vi ser rent også, at Krille, han har valgt ikke at droppe en Galil til sin desperate ven, Nanchan, som kun løber rundt med en Deagle og Utility. Der er måske lige lidt communication errors der, eller... Ja, især ja. Når det er sidste runde her, ikke? Præcis. Det er en massiv utility for Slottypot her. Esmer han prøver bare lige på at få noget damage ind. Hvis der nu var nogen der stod i hot. Nanchan og Slottypot prøver på at lave en smoke wall. Det ser også ud til at lykkes rimelig godt for dem. Kid han trækker altså ikke helt aftrækkeren der. Han kunne nok godt lige have spottet en af dem i hvert fald. Ja, det så altså ud som et clean kill, hvis han lige havde trykket på knappen. Mollen kommer altså også den lidt for sent. Dog kommer Kid ind på et rigtig godt kill på Krille her. Og nu kommer der altså rotationen fra A-sitet. Se, nu kommer de ind, og Køge han refragger ham lige, men han forventer altså ikke, der er to. Nanchan han kommer bagfra. Det er så timing det her. Ikke godt nok uheldig timing. Han løber altså bare ind på A, han skal have den her bump ned nu. Det ser ud af, han vil altså sætte Slottypot op for et potentielt clutch her. Og clutch skal han. Og et suveræn kill på Slottypot. Og det bliver altså 8-7 til HS Køge i første half her. Det var altså et godt forsøg her, hvor Nanchan altså prøver at komme ud og plante den der bombe til heaven. Sådan så Slottypot potentielt kunne have en chance for at vinde den her rundt i en clutch situation. Men altså, det er altså lige lidt for meget at spørge om. Især når Slottypot har en orb her. Der er heaven altså ikke position, som man... Vi ser jo også, at HS Køge er i sig lige nu individuelt. Der spiller de rigtig sindssygt godt, så de er alle sammen på det samme niveau nærmest. Det er lidt i kontrast til Fluxile lige nu. Man kan måske kalde Fluxile lidt mere Narvi-type team, hvor der at de relyer lidt på, at spillere som Krille. Spillere som Simple Electronic, der på deres hold. Nogle gange bliver nødt til at... Vi ser så rent faktisk, at HS Køge har valgt at rushe Ram, men så har de valgt at køre i Heaven i stedet for at bare gå ned på B-site. Det er altså smart nok. Ja. Fordi det fakede i hvert fald rimelig mange CT, og... Så de var lidt tvunget. De troede, de ville rotere, og så prøvede de på at rotere tilbage, men de kunne altså ikke nå det i tide. Som vi lige så, Nanchan, han blev altså bare fanget i vent. Ui, Fav på et kæld på Krille, og alle ryger ned i den her runde. Fav slukker altså to, og Luxin med en, og så er runden altså gået til HS Køge her. Det er altså en god start på deres T-side. 9-7. Vi må lige se, hvad der sker til her. Der sker det, at de vælger... halvkøbe her, så de vælger bare at købe ned til hvad der ser ud som 1000 dollars her. Ja, så kan de potentielt komme ud på en IK næste rundt og få stabiliseret deres økonomi. Få nogle bedre våben, nogle bedre buys ind her, selvom de kan få stoppet HS Køge. De ved det jo selvfølgelig ikke, men altså hvis de er rigtig, rigtig heldige, så er der jo potentiale for at S-man med sin 5-7 eller Nanchan Furky Krille med deres Deagles, eller Slottypot med deres CZ, kan få den her SG.
Fordi SG'en vil være virkelig dejlig for dem lige nu. Ja, sådan en Køge, den er altså ikke... den er ikke til at spøge med. Den er, det er altså det farlige våben, det er Big Boy Gun'en. Det er der så mange, der klager over for tiden, at det... især en del orbers, der har svært ved at... over på grund af den, det her våben her, der bare... ser ud til at dominere. Vi ser jo for eksempel spillere som The Vice, klager jeg faktisk rigtig meget over den også. Og Nico især, fordi han er jo en one-tap gud, men det gør det jo altså noget nemmere at ramme hovedet, når du har sådan et sigte, som en SG nu har. Ja. Jeg synes, de vil tørne ud på A-side her. Det er ja, altså, de fakede altså en masse udsigt, det her. Og Nanshan får også en. Hvis han trækker sig. Jeg prøver på at komme lidt tilbage her. Han får altså også lige at lige Luxin Red igennem smoken her. Kill, han får så killet på Nanshan. Men han er godt nok lavet et deagle skud, vi gør det. Thomas, Førke og Krille kører ud. Og Krille lukker ham altså. Det er altså rigtig fint spillet her. Det var altså en et halfbite, de vender på her. Så er altså HS Køge. Højst sandsynligt ude på Nico her, og nu har Fluxile altså et relativt solidt buy. Det er jo en rigtig god runde i hvert fald. Nu ser det også ud til, at Louis Køge var tilbage på Fluxiles halvkøb her, med deres eget lille halvkøb. CZ, Glox. Deagles og PC50's. Så må vi altså... det er altså fire decoys. Hvor er de hen? De ryger outside, ser det ud så. Der er en rigtig god nade der på farve på 4K. Skrider man altså hele vejen ned til 40. Så er 4K rykket lidt tæt op her. Slår de på, at de tager sig op over i heaven. Holder ikke rigtig så meget. Nu går den outside. Får to kills. Så jeg på en smuk headshot. Bliver smukket af. Når lige at få farve ind der, han bliver obskyret af smukken. Og nu ser vi altså bombeplan på en runde, der ikke så særlig likely ud. Krille bliver altså kort og kill her. Så det er altså lidt farligt ud her for Esmond og Slottypot. De skal altså ikke tage den her runde, som de egentlig kun er ude på grund af, at de vandt den her halfpie. Ja. Altså HSP, Slutty der vil returnere dem. Slottypot vil virkelig gerne have den her ace her, tror jeg. Men han kigger altså det forkerte sted, og den der smuk, den kopper altså ikke ordentligt. Men han får altså stadig det ace. Han snupper et kit op, men han ser ikke bumpen. Han får den lige. Det er faktisk sjovt. Det er altså to spillere, der vil have... det er Slottypot med ace'et, og der clutcher. Det er altså kill. Hvis han havde fået det kill der, så havde det altså været hans ace. Det er jo sindssygt godt spillet, altså. Det var altså to kandidater her, der battlede om det ace der. Det blev altså Slottypot, der træk det i land. Det var altså en timeout her. For HS Køge. Ja. Yeah. Skal potentielt lige snakke om, hvad der gik galt. Altså, jeg tror måske... jeg tror, de snakkede lidt... jeg tror, de synes, det var en god runde her. Ellers er der måske nogle tekniske problemer sat ud til. Så kan det godt være, at vi lige kommer ud i en anden timeout her, fordi jeg tror altså ikke lige, han kan nå restart CS på 15 sekunder. Vi ser nok den anden Porsche komme ind her. Højst sandsynligt. Hvad jeg undrer mig over, det er, om de vælger at altså, blive ved med at købe Creeks, fordi altså... Nu ser vi jo ikke, at CT'erne har fået en Creek endnu. Men hvis Fluxile får de her Creeks her, så... tror jeg altså godt, det kan være rimelig dødelige med dem. Så lige Nanshan droppe en FAMAS til Esmond her, sådan, så Esmond kan købe noget utility. Ja, man kan altså holde nogle ikke så sjove vinkler med sådan en Creeks på CT-siden. Det kan altså godt, det kan godt være rigtig farligt. Creeken er jo rigtig god, når man peaker, men den er endnu bedre, når man holder over. Lige præcis. De her one-taps, man kan få ind. Det er så farligt, og så
Jeg sprayede jo også på den. Det er jo også bare som sådan en laserkanone, ikke? Der bare ja, fyrer afsted. Det er jo lige før, det minder mere om en agiv, end det minder om en riffle, altså. Det er jo ned til venstre nærmest bare. Så... Så vi se om Fav, han kan... Nu er vi ikke rigtig tid her, eller om det bliver en pause til. Det ser ud til, at det bliver endnu en pause i hvert fald. Jeg regner ikke med, at HSK vil blive ved. Ja, det tænker jeg nok. HSK tager altså endnu en pause her for at få deres sidste spiller ind. Men så har vi jo også masser af tid til at snakke mere om Creeks, fordi at vi ser jo, at de har købt to Creeks, men i forhold til andre hold, som for eksempel Astralis, de har jo valgt at lade være med at købe Creeks, netop af den her årsag, at Ja. Men det er altså også Creeks på Nuke, kan altså også være rigtig farligt, fordi den her auto-addition, for eksempel, der kan man altså godt vinde de her dueller over Orbsene, der kan sidde i garage, og de her lange distancer faktisk. Ja. Yeah. Vi ved jo godt, at Kriegen, den har jo, den er faktisk mere præcis på dens første skud end, end Orben. Den har en større first bullet position. Men vi er jo også her med, at Valve et eller andet tidspunkt nerfer den her Krieg på en eller anden måde. Ja, om det er prisen, eller damagen, eller hvad der skal ændres på. Ja. Den har altså de prøvede været... De prøvede jo på nerf-prisen her fra 2750 til 3000, som den var i starten. Men det gjorde altså ikke særlig meget. Vi ser altså Furky her og kaste en lille fejlmolly her. Så ud til at ramme, hvor han selv havde lyst til at sidde. Ja, Molly er altså top med de her barrels her på A-side, så hopper han altså lige ned i den. Ja. Altså, det ser ud til, at de laver en pathway til Squeaky her. Men de har ikke lyst til at cross den, så det er ikke helt ud til. De hesitater lidt. Kill, han er altså crosset. Men de andre, de er altså stadig lidt længere tilbage. Kjell, han laver bare en masse larm lige nu. Men Luxin, han prøver på at få et kill her, og det gør han altså også. Han får altså Nanchain. Nanchain, han dinger til gengæld stadig Luxin. Kalle med et flot kill over på Fav her. Og nu får Slotty på det altså en challenge, og han får et kill, men låser han svar igen. Ja, så har vi altså den her 3v3. To spillere low for HSK. Føke, han står i vent, han vil nok gerne op af den vent, og vi ser også S, men han kommer stille og roligt secret. Munden, han er klar på det her. Han får altså et kill, men bliver sprayet tilbage af kill. Føke, han kommer stille og roligt op af venten her, mens Kjell, han kommer bagved her. Og vi ser Føke med et flick og får altså låser her. Nu er det bare kill. Føke bliver skudt. Og Krille har altså ikke tid, og han kommer altså til at dø med Orben på det der site. Det minder næsten om Nanchain. Den der gang har Krille bare ikke nogen mulighed for at komme væk. Det var altså... Han prøvede altså at clutch den her rundt. Lykkes ham ikke. Ender med en Orb ud af hænderne på dem. Det burde nok egentlig hellere have været Krille, der stod og holdt der, fordi... Furky, han havde jo intet HP der. Nej, det er rigtigt. Han havde jo 17 HP eller sådan noget. Krille kunne, hvis han ramte sit første skud, så havde han jo været død, men... Der er lidt større chance for, at du rammer et orbskud, end du rammer en... AK insta-headshot, jo. Vi ser så Partial Bite komme ind her igen. Fra Fluxile side af. Nu Deagle sin HP. Ui, Nanchan, han får altså et kill på Fav. Hele vejen ind i lobby. Prøver altså på at få Lorsa, men han bliver tænket ned til 14 i stedet for. Lorsa har ikke lyst til at lege spil med Nanchain. Især ikke efter det dobbeltding, han får ind på, ind på Fav. Slottybot på den anden side, vi meget gerne prøve på at finde en pick her. Med den her Deagle. Han er klar. Lucian Red vælger altså fjerne den her UMP fra gamet. De gider ikke at have nogen våben hen til CT'ens side. Hvad er der så, Nanchan?
Den her position i outside, der skal levere. Han bliver puttet under maskinpressen. Og han får altså ikke så meget her. Yes, men han dør altså også. Og Lorsa med et sindssygt tab op på Køge der. Altså 1 HP for Lorsa. Det var ekstremt. Kalle han får altså også Lorsa. Men Lorsa har også gjort nok i den her runde. Det må man sige. Kalle han saver nok bare den her AK. Jeg tænker ikke at han prøver på at gøre noget særligt. Det ser altså ud som en låst runde her. På Køges side af. Vi ser også bare Krille han tukker sig i det her lille hjørne her. Mens resten af hovedets Køge de altså kører outside. Sindssygt god runde fra Lorsa. Vilde skud her han får. Ja, det er altså rigtig fint spillet her. 11-9. Står der så til Køge nu? Ja, skal... nu må vi lige se, det altså om det her, det her bliver... Ja, det ligner Nico, og så har Krille jo så den her AK, så man... Enten gerne vil tage ind i næste runde, eller så vil han vinde hele runden alene. Altså... Det er jo ikke umuligt, men det er meget, meget, meget svært, så... Ja, så er det jo AK. Her. Han får rent faktisk et tag på 2, fordi han... skudt igennem. Ikke særlig meget på farve, men han får altså næsten luxe. Så han næsten her med en flank. Han... Øj, han går for knifen. Han får altså et knife. Han får men altså et knife kill på Lorsa. Det er jo rent faktisk også endnu bedre, end hvis han bare fik et kill og så der. Pengene han får af det knife kill er jo relativt meget. Ja, det gør altså, at han måske kan købe mig op her næste runde jo. Sindssygt vigtigt at kælde han får der, så... Nu må vi se... De kan gøre noget her, det ser ud til at blive et lobby push. Mod hot, men det bliver altså mod ramp. Det er altså Krille, der skal levere her for Fluxile. Hvis de skal vinde den her runde. Ser ud til at lave nogle smokes her. De er ikke helt sikre på, hvor de skal kaste dem. Det er bare tilfældigt, at Kalle får altså et kill her. Han falder hele vejen ned tilbage her. Og nu skal de altså bare ind på et A-site her. De ved A-kun. Løber som vinden løber de ind mod A her. Og det tager altså slutty på den ned, men Esmer han får rent faktisk et kill på Lucien. Han bliver så også taget ned af Tom. Det er jo faktisk at snide sig ud på den anden side af Mollyen. Han ser ikke ud til... Enten ser han ikke nogen, eller så er han lidt forvirret over, hvad fint han skal gøre i den her situation. Men de må have hørt ham ned og droppe her. Altså... Og han bliver altså bare finished og tom her. Det er uheldigt. 12-9. Det hører jeg nu. Det er altså, de kommer altså tættere og tættere på den her sejr. Jeg skal jo meget gerne vinde den her. Altså, de tabte jo det sidste game, de spillede. Så det vil være rigtig stort for dem at få noget ekstra momentum. Men det er ikke godt. Det hjælper altså ikke på det her. Det hjælper virkelig ikke, at Lorsa simpelthen har spillet for meget facet og vælger at skade Luxin ned til 39 HP. Ja, Luxin er altså nede på 39 HP. Han har ikke engang set nogen nu. Og Luxin er altså også en af de gode spillere på det her hold. Ja, det er altså ikke noget, man lige har lyst til at se det her. Nej. Okay, smukker bare af her. Tag ud til at lave et lille net lineup, se om vi ikke kan få noget damage her. Men de får altså ikke særlig meget damage på det her. Jeg er faktisk intet. Esmen han kaster en flash på sig selv og vender sig om. Fordi han skal ikke flash sig selv. Det var altså en Bloodybot kaster en sjov smuk, jeg ikke har set før. Det er sådan noget sjov utility uses her. Kommer hen fra Fluxile side af. Ja, nu ser vi så i en helt standard
Smoke sætter op her outside, men Nanchat får altså lige et kill på farve inden der. Smoke snart skyder helt. Og der er et kæmpe gap. Får altså en til her. Får altså to. Og Luxin, han er rigtig lav nu. Nanchat har bare altså to med åben, og det er altså alle spillerne, der er lave her på HSK. Vi ser altså også S-man bare clean derop. Og der kommer SG'er på bordet nu. Det her. Det var det, vi kan lide at se. Det er det farligste våben på CT siden det her. Det er altså det her, det havde vi altså ikke lyst til at se fra Fluxile side. Det er altså det her, det hvor at de bare kan løbe med den her sejr fra HS Køge. HS Køge er i hvert fald sandt tæt på at vinde lige nu. Og hvis de ikke passer på nu, så kan de altså creaks de her. De creaks, de kan altså godt tage det ud af deres arme her. Man må da bare håbe på Køges side, at de kan finde den næste runde, fordi altså den her runde, den er jo lidt svær. Men hvis de ikke finder den næste runde, så bliver det her game meget besværligt. Det er jo heldig timing med det reload der. Men han caller det, han ser det, han caller det. Tom bliver altså skrevet ned til 56 HP, den der Nate der. Og Tom bliver altså skrevet endnu længere ned igen. De hører plantet, Esman får et kill her. Og det er altså creaksene her. Der kommer i spil. Furkey bliver altså taget ned af Tom and the gang. Og de prøver stille og roligt at duellere Esman her, men Esman han falder ikke for det. Og nu ved de altså, at der i hvert fald var to før. Esman får et kill her. Creaken her fra Esman. Bro, Red har været 3. Red får et kill på Slurdybot. Og Krille får det sidste kill. De fik taget en creak ud af hænderne på Fluxile her. Vi har altså stadig en at arbejde med. Det er altså en krig er altid bedre end 0, så. Men 2, siger HS Køge, er bedre end 1. Så de må se, om de ikke kan vinde den her runde. Hvad var det lige kede, han tog 11 skader på? Jeg vil kætte på, at det er igen på noget tid. Jamen, jeg ved det ikke lige. Før kan I få et godt kæld på Lorsa. Og Lorsa er altså en af de topfrækker på HS Køges hold lige nu. Kan I se, hvor de ligger her? De ligger altså... Det er altså kill med de 24. Ligger langt deropad. Han har også spillet meget solidt i det her game. Har det altså. Han ligger deropad som MVP lige nu. Som Krille, vil man jo nærmest sige. Så vidt jeg husker, så er han i hvert fald den anden topfrækker. Så altså double ramp setup her. Altså kun to spillere bag side. Det kill her. Det ser ud til at have nogle connection problemer. Ja, han har nogle connection problemer. Det er ikke en runde, man vil have det der i. Det er den værste runde, det kan ske i. Det er altså en full buy runde, det her. Og kill er deres bedste spillere lige nu. Og man kan ikke engang revert runden her, for reglen er jo inden for et minut. Og der må ikke have været sket noget skade i runden. Det er jo katastrofalt, og de ser ud til et mærkeligt triple boost, jeg aldrig har set før. Han får det... altså et på. Det er et sindssygt boost, jo. Og han får et tag på Slurpee, det er godt nok uheldigt, at han ikke får mere. Det er meget kreativt, det her fra HS Køge. Det er... Jeg har aldrig set et boost sådan der i mit liv. Det har jeg godt nok heller ikke, det altså. Det minder mig næsten helt om et Olof boost. Det er altså Det er altså kreativt her fra HS Køge. Det kan vi godt lige at se. Slutypot må være så forvirret, hvad fint sker der her. Jeg må bare tænke, at han bliver wallbanget eller sådan. Så altså bare ud til, at han trak sig tilbage, og det vil han ikke være med til. Det ser ud til, at Tom synes, at deres internetudbyder var nogle fjolser, åbenbart. Ja, det kan man vel godt sige. Vi kan også se her, lige nu ser vi så også, at de lige diskuterer, at de rækker sig i kamp lige om lidt, og klokken den er altså sådan 10 minutter i, ja. 10 minutter i 8, så om 10 minutter, der skal Fluxile være klar på endnu et game. Lige efter det her. Må ikke de får få fundet ud af det. Det kan man da kun håbe i hvert fald.
Så vi altså bare kommer ind på begge sider her. Vi ser så tommen kill, åben her på outside igen. Kill på en MAC-10, det er altså, det skulle man ikke tro, at de kunne behandle deres topfrakker på den måde. I det mindste dropper man døb eller sådan. Vi Tom med et godt frak på Nanchan her. Godt. God æbelig advantage her. Men Esmen han prøver på at strike igen. Får et gæld på Lorsa. Og vi ser allerede Krille, han er allerede faldet hele vejen ned i control room her. Han har ikke lyst til at peek op på Rampart. Får et kill på Fav, men han er lav. Og han ser om han ikke kan duellere lidt på Tom her også. Lige nu ser vi så Sluttypot, det ved jeg ikke lige hvorfor. Men Luxin han går altså ned plantet nu. Han faker plantet først. Det er jo så I fanger en okay, ser lige kill der. En sneaky kill. Okay, vælger så at rotere ned i Secret i stedet for. Han regner i hvert fald ikke med, at der er nogen siden, løber med kniv fremme. Så er de bare fortsat yes, men han... Yes, man hopper lidt rundt og får altså også killet der til sidst på tør. Og slutter på at slutte det game. Det der hop fra fra Esmen virker altså. Det gør altså, at han bliver lækket i stedet for åben her, så han altså får noget tid til at få det kill. Så ud til, at de fumler lidt rundt med våben, og de får altså ikke den der æske i. Hvad altså, laver de? Kæmpe fejl, ja. Det er altså en creak, de bare smider ud af vinduet her. Kæmpe fejl fra Fluxile side. Pøk Esmen, jeg ved ikke lige, hvad de lavede dernede, men det var godt nok ikke det rigtige, de lavede der. Igen, standard setup her. Men altså, de er klar på at pounce dem her, og vi kan se HSK bare være klar til at løbe ind. Ja, 5 deagles. Og nu hører vi det altså også, nu hører man det. Okay, han står altså, han bliver pinset. Der er 2 mand, der bare står og skyder efter ham. Kjell han får altså også Nanchain derude. Og nu er det altså en orb på Kjell. Deres mest dødelige spiller, man ser godt, at han er dødelig. På måden han lige flikkede på Esmen der. Det var så et rigtig fint skud her, der kommer igennem. Men ikke det safe kortet, der kommer ind fra Fluxile her. Det ser sådan ud. Det må det jo være. Han spiller på rampen, han spiller i CT. Ser i hvert fald ud til, at det bliver 13-13. Ja. I HS Køge mod Fluxile. Det er svært nok, de måler lige bomben, bare lige for en sikkerheds skyld. Måler lige hinanden også lidt. Hvorfor ikke? Nu skal... Det her bliver nok den vigtigste runde. Hvis det er, at Fluxile vinder den her, så bliver det altså et mediocre buy fra HS Køges side runden efter. Og det samme, hvis HS Køge vinder den her rundt. Fluxile og HS Køge skal begge to vinde den her runde. Lorsa prøver på at stige sig op på Sinoen. Prøver på... Altså bare træer. 86 skade af en mål, ser det ud til. Ja. Spørgsmålet er jo så, hvad lige skete der, altså... Om det var hans egen mål, fordi han har jo ikke en mål længere. Altså, jeg vil da skyde på, at det nok var en mål, de kastede på hot, fordi hvad vi har set fra Esmen, så plejer altså, at han går op på hot, og Lorsa kaster godt nok en dårlig net der. Hvis han havde kastet den ordentligt, så havde han måske kunne få et kill på Esmen der. Det må man da håbe, at Esmen ikke får et multiflag på grund af det nu. Esmen hører altså en masse footsteps her. Kaster bare et lille flash der. Rammer også Tom en lille smule. Tom han svarer så igen. Han skal ikke være den eneste, der bliver flashed her. Og det ser ud til at blive full on af execute her. Men Furky og Sluttypot smadrer dem, som de kommer ud af smoken. Det er så lige tøs af med en flash her, som får dem til at være helt hvide, og så Sluttypot, der er så bare move ned her. Så ser det altså ud til allerede. Nu kommer safecallet altså ind fra HS Køge. De ved godt, at de har ikke så meget tid at arbejde med, og det er altså en 3v5, og de skal altså bruge de her våben næste runde. Hvis de skal have en chance for at komme tilbage. De er jo tvunget til at save her. Hvis de ikke saver her, så har de ikke et bye næste runde. Hvis de taber den her runde. Nej, vi ser så
Tom, der kan købe, og og Kill, der kan droppe en en AK eller en Quick over til Fav. Men ja, og man forventer jo næsten, at at det nok bare bliver nogle AK'er her. Ja, det gør det også. Men vi forventer, at det nok først bliver en... Hvis Fluxile vinder den her runde, så regner jeg lidt med, at de tager alle Quicks'ene frem næste runde. Altså, jeg er lidt forvirret. Kill, du har droppet Fav her. Nu er jeg så Fav uden Silvin, vi ser i stedet for. Oj, shit. Stor dobbelt tag fra Krille her. Lægger altså den ene og får igen på den anden. Og Nachat får altså to. Han får også Fav her. Det er altså tre kills, der kommer fra Nachat her. Det er altså kæmpe stort her. Det er altså... Lovsøj Kill er i en 2v5 nu. Det er altså rundt det her. Og det er altså... Det kan vi godt se, at det... At Fluxile bare tager og løber afsted med det her, den her map her. Nu... Fuck, jeg kaster en meget tvivlsom smoke. Han sørger bare lige for, at der er ikke folk, der kan skyde ham fra siden der. Ja, nu ser vi altså et safe call at komme ind igen, og du skal Kill, altså droppe et våben over til en af sine teammates her. Det vil i hvert fald være dumt, hvis han ikke dropper en Creek, altså... Han kan jo lige så godt droppe det. Han har altså 100 HP lige nu, hvilket betyder, at han har ikke taget noget skade. Han har fuld armor, han har næsten fuld utility, han mangler kun lige en flash. Det er altså eller, det der... Nate. Det er det der overplay for Nanchan, der får safecallet i gang, og så siger de altså, at vi kan ikke vinde den rundt, den 2v5. Det bliver sgu svært. Og de kan jo også godt tillade sig at gå for den her overtime. Fordi at de burde jo godt kunne vinde de her runder. De er bare ikke executed, som de gjorde før, eller... hvis man får altså en creek, ja, det er altså stort. Men ja, altså... HSG har bare ikke lige fået de samme executes. Måske var det... De spillede meget på surprise factoren i starten, ved at de bare lavede nogle hurtige rotationer fra fakes og alt muligt, men det ser ud til, at Fluxile har deres nummer lige nu. Altså, de falder ikke så meget for den længere. Nej, de holder altså deres positioner nu. Så det virker rigtig meget i starten, men nu har de altså begyndt at læse dem. Hvad er det godt her? Vi ser altså også, at Kill og Luxin er altså stikket af de andre, men vi ser så altså også... At Føke, han ligger altså rigtig langt nede lige nu. Han vil altså ikke slutte rundt, han vil ikke slutte gamet ud med 7 kills. Det vil godt nok være lidt irriterende for ham. Altså de ligger sådan rimelig lige. Det er altså lige, du ser der lige halter. Det går ikke super godt, det er ikke lige hans game i dag. Men altså, vi må se, om han ikke godt kan rette lidt op på det i den her sidste runde her for... Dobbeltfluk, for Fluxile, altså, hvis de vinder den her. De dobbeltfluk er altså ramt med. Lidt fejl i kommunikation måske. Det er altså to smukes, der ryger, i stedet for en. Ja. Se, hvad de kører på her. Så er I bare grundet med utility. Altså, det, alt den her utility, det er jo bare for at delay. Nanchel passer sig selv ud mod, man. Og han ser altså ind på boostet. Det er altså... Det er meget atypisk at se en T-spiller blive boostet deroppe. Der er altså flashes outside. Også. Så er nogle, de har lige nu noget, en masse lobbykontrol, som de nok gerne vil bruge til et eller andet. Regner med, at det nok bliver B, eller hvad hedder det, A-hit. Det er altså et flot kill på Slottypot, der kommer ind her for Red, eller for Luxin Red hedder det. Luxin. Nu må vi se her. Perky får altså et kill her. Han får altså to, og han får også det tredje. Det er en kæmpe runde for Perky. Og Esma cleaner, og Esma får altså to kills. Det er altså, de prøver altså at komme ind på A-side her med, og de prøver altså alle sammen at lukke Dursay ned her. Men altså, han står altså bare på sin position. Han står som en mur lige der. Han er ikke været så god. Det er altså tre, der bare kommer ind fra ham her. Det er altså rigtig, rigtig, rigtig fint spillet. Og der vinder altså Fluxile det her map. Og det slutter altså 16-13 til Fluxile over HS Køge her i den anden runde. TC Liga Sæson 2.